Fluer. Der findes en speciel art fluer, som har tilpasset sig livet ved Vadehavet og strande generelt. Strandfluer har via evolutionen udviklet stærke ben, hvilket gør dem i stand til at grave deres æg ned i det bløde sand. Det er blandt andet derfor, man tit ser mange lavtflyvende fluer ved stranden. Når deres unger udklækkes, kan de nemt grave sig op af det bløde sand og ud i friheden. Svaler er mesterflyvere og lever mest af myg og insekter, som de fanger i deres næb, når de flyver. Faktisk flyver de så godt, at de kan drikke vand samtidig med, at de flyver. Svaler har på mange måder tilpasset sig et liv ved vandet. Farverne på deres ryg varierer fra familie til familie, men de har mest en blå, grå eller matbrun farve, hvilket får dem til at blende ind med vandoverfladen, så de kan undgå rovfugle. Deres adfærd er også i høj grad påvirket af deres føde, insekter. Et gammelt råd er, når svalerne flyver højt, er der sol, når de flyver lavt, kommer der regn. Dette er til en vis grad rigtigt, eftersom de insekter, de spiser, flyver højere ved lav luftfugtighed. Sandormen. Sandormen lever et godt liv i Vadehavet, hvor den hele tiden får ny føde, fordi højvandet blærer plankton med ind. Og siden forskellen på høj- og lavvande er næsten 170 cm, og der er tidevand ofte, får de en overflod af mad. Der skulle befinde sig over 10.000 sandorme per kvadratmeter i Vadehavet, hvilket forklarer den meget store mængde ekskrementer fra sandormene, man kan finde ved strandene. En fødekæde er den rækkefølge, som organismer æder hinanden på. Et eksempel kan fx være: plankton som bliver ædt af en sandorm, som selv bliver ædt af en strandskade, som så bliver ædt af en vandrefalk. Hvis et led forsvinder, vil hele fødekæden bryde sammen. Hvis nu et planktonet i det her meget forsimplede eksempel forsvinder, ville sandormen dø af sult. Hvis sandormen forsvinder, ville strandskaden dø af sult. Og hvis strandskaden forsvandt, ville vandrefalken uddø. I dette eksempel kan det kun gå så galt, hvis hvert dyr kun har et fødeemne. I naturen er det dog meget mere kompliceret, sådan at hvert dyr har mange flere fødeemner. For eksempel kunne en strandskade sagtens kunne æde både dværgkonker og almindelige hjertemuslinger. Vadehavets historie. I sydvestlinjen har kystlandskabet ændret sig markant gennem tiden. Kystlinjen har ligget et par kilometer længere uden den gør i dag, hvilket vil sige, at havet har spist lidt af Danmark gennem tiden. Frem til omkring år 1200 lå der stadigvæk land med byer vest for Romø og Mandø, som ligger langs Sydvestjyllands nuværende kystlinje. Da landskabet har gamle hedsletter, hvis overflade var næsten lige havoverfladeniveauet. Derfor beskyttede man dengang landskabet ved at opføre diger. Landskabet sank fortsat, og under meget kraftige stormfloder stormede vandet gennem digerne og oversvømmede landskabet. I 1500-tallet lå kystlinjen et par kilometer østfra, hvor den ligger i dag. Først der var Vadehavet dannet. Menneskets påvirkning af landskabet. Mennesket har påvirket landskabet ved at opføre diger, slikgårde og sluse, som har forhindret yderligere oversvømmelse af landjorden og forhastet dannelsen af marsk. Mennesket har blandt andet opført høje sluse, som forhindrer oversvømmelse af landjorden. Det gør den ved at åbne op for slusens porte ved højvandet, så vandet løber ind i slusen, i stedet for at oversvømme landjorden bag og ved siden af slusen. Mennesket har også opført slikgårde, som fremmer marskdannelsen, ved at fange flere slikkorn i saltvandsplanterne gør, hvilket fremmer marskdannelsen markant. Marsken dannes ved at slikkorn bliver skyllet ind over de lavtliggende områder ved højvandet. Saltvandsplanter og slikkorn holder sig på størstedelen af disse korn. I det at det bliver lavvandet og vandstanden falder, bliver de her slikkorn så liggende. På denne måde vokser Vadehavets bund. På et tidspunkt vil havbunden være steget så meget, at den ikke bliver oversvømmet, og der er dannet nyt land. Dette land blev kaldt for marsk.